Jamen altså, det her, det er jo, for det første er det et studenterprojekt. Det er jo spændende at se, hvad den næste generation af designere går og finder på. Og så tænker man lidt, jamen hvad er det for et marked? Hvad er det for et behov, som den her stol skal imødekomme? Og det ved vi jo desværre, at der er rigtig mange overvægtige, og der kommer flere af dem. Der kommer flere overvægtige mennesker både i Danmark, men sørger også i nogle af de markeder, som dansk design gerne skulle gøre sig godt på. USA for eksempel, sikkert også Tyskland, Europa. Så når jeg ser på den her stol, så ser jeg både en dygtig studerende, en dygtig designer, men jeg ser altså også et eksport- og vækst- og jobpotentiale for Danmark, når jeg ser på den her stol. Når jeg kigger på den, og når jeg sidder i den, så ser jeg jo noget, som er inviterende, åbent. Klart, der er lidt plads i den. Det her sæde er skabt sådan, at man har en følelse af lidt intimitet, når man sidder, også selvom man ikke nødvendigvis vejer helt 150 kilo. Der er jo et lækkert højkvalitets stof i den i beklædningen. Farverne er dæmpet og sådan lidt nordiske i det. Der er masser af elementer i den her stol og det her produkt, som trænger tråde til vores stærke danske nordiske designtradition. Det vil sige, at vi kan noget andet, end man kan i USA eller i Asien. Og igen, altså når vi taler dansk design, uanset om det er industrielle produkter eller det er møbler som her, der er noget ærlighed, der er noget enkelhed, der er noget godt håndværk, gode materialer, og her er der også noget, der imødekommer nogle behov. Og den kombination er der jo faktisk, det er ikke bare fedt, men det er der også salg i, og det er der vækst i.